sammen, og velkommen til denne her video. Tidligere i dag, så lagde jeg en video op. Den hedder 2 booster packs og 1 spørgsmålstegn. Fordi der får jeg en Pikachu-mappe, og det er en hemmelighed. Og i den her video, det var tidligere i dag, så vil jeg vise, når jeg har sat alle kortene i. Så stiller jeg lige ned. Jeg tror det er bedst, at jeg holder den lidt længere væk bare. Sådan der. Så. Der kan være 360 kort i, som der var, som jeg sagde i videoen før. En Pikachu-mappe. Så hvis I ikke har set min anden video med den der, uploadet tidligere i dag. Hvis I ikke har set den, vil jeg anbefale at se den før den her video. Så har vi vandenergier. Det her er slet ikke min Pokémon-kort. Jeg har mange flere. Det er en rigtig fed mappe. Så har vi alle mine lyserøde her. Der er nogle af dem og grønne. Græs. Flere lyntyper. Og så jordtyper. Så sønstyper. Så har vi græstyper igen her. Så den sidste her, dem. Og så vandtype, og så har vi Slowking der. Den gamle mega. Flere jord, flere græs, træer. Forskellen ved den her mappe og normale mappe, det sagde jeg også i en anden video. Men hvis der er nogen, der ser den her video før, så kan jeg lige vise det. Det er, at man tager kortene ud. Kan jeg lige finde en anden Pokémon-mappe. Sådan der. Skal jeg se forskel. Hvor man tager dem ud herovre. Så man tager dem ud i siden. Og ja, det er to mig. 2 timer og et kvarter, tror jeg. Jeg kan sætte alle de her kort i. Det kan være rigtig mange. Jeg har mange flere Pokémon-kort. Og nu sendes her ud.
viser jeg lige lidt bedre i den her video, end jeg gjorde i den anden. Skal jeg lige sætte på. Så er der sådan nogle små Pikachus og Pokeballs og... Energier. Så her på siden. Så er der selvfølgelig Pokémon Training Card Game. Så hernede er der en lille Pikachu, og så er der Pokeballs her. Hele vejen ned. Og her så er der selvfølgelig også Pokémon Training Card Game. Og her, der er Pokeballs, Pikachu og energier. Ligesom det samme. Og ja, jeg tror det var alt for den her video. Tak for at smage, så jeg håber, at I smider et like og subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det.